Hej Stenbuk! Så blev det juni måned, og jeg er sikker på, at du er lige så spændt som mig på at se, hvad det er for nogle kort, at jeg har trukket til dig, og hvordan din juni måned kommer til at blive. Inden vi går i gang, så vil jeg lige fortælle, at det her det jo er en generel læsning, og derfor vil jeg anbefale dig at få en personlig læsning, som bliver berettet med budskaber fra universet direkte til dig. Når det så er sagt, så er den her video til alle, der er født i stenbukkens tegn, sol, måne eller ascendant. Jeg vil anbefale dig altid at se dit måne- og ascendant-tegn, fordi nogle gange så resonerer de bedre på dig. Når det så er sagt, så synes jeg bare, at vi skal se at komme i gang, fordi der sker så meget spændende i juni måned. Det første kort, jeg har trukket til dig, det er fem mønter. Og fem mønter handler om at føle sig efterladt ude i kulden. Tingene er ikke helt som de lader til at se ud i dit univers. Du har svært ved at se skoven for bare træer, og i det her tilfælde, der er der både modvind, det er koldt, og det sneer, og du får blæsten lige i hovedet. Så hvad er det, der går dig sådan imod, og hvorfor er du så tungsindig omkring det? Fordi det, jeg lidt fornemmer, det er, at det er luftkasteller, at der egentlig ikke er så meget om snakken, og det bunder jeg ud fra de kort, som jeg har trukket til dig, så det skal jeg nok komme videre ind på. Men hvad er det, at du tænker sådan på, og hvad er det for nogle spekulationer, du render rundt med? Du har svært ved at se, hvad for en retning du skal gå, og det har du i det her tilfælde, fordi det sneer så meget, så sneen den når ligesom at dække den retning, du skal gå. Så du leder med lys og lygte på din vej efter den retning, som du skal ud på. Stol lidt mere på dig selv, og stol lidt mere på det, du mærker inde i dig selv. Det næste kort, jeg har trukket til dig, det er fire mønter. Og fire mønter handler om at sidde på sin kiste, sidde på det, som eller bevogte og bevare det, som man har kært. Så hvad er det, du beskytter på nuværende tidspunkt? Er det din familie? Er det dig selv? Er det dit hjem? Hvad er det, du føler, som er i fare? Fordi ham her, han har ikke tænkt sig at gå ud af flækken. Fordi han bliver altså siddende og holder øje med hans rigdomme, med alt hans guld. Katten længtes efter at komme ud af det her vindue og få noget frisk luft. Så i virkeligheden trænger du i den grad til at komme ud blandt andre mennesker, kommer ud og socialiserer dig, men du har altså gemt dig selv væk. Hvorfor er det, at du skjuler dig selv bag dine fire vægge, og hvad er det, der gør, at du ligesom ikke kommer ud blandt andre mennesker, for du har jo i den grad brug for det. Så spørg dig selv, hvad er det, der mangler, og hvad skal der til, for du ligesom kommer ud af den her situation. Det næste kort, jeg har trukket til dig, det er altså seks bæger. Og seks bæger handler altså om, at tingene kommer til at ændre sig for dig. Så hvor du går fra, at tingene er lidt slørede, og du ikke rigtig ved, hvilken retning du skal gå, til at du låser dig selv inde og ikke rigtig kommer ud og socialiserer dig, så er der altså et menneske, som står dig nært, som trækker fat i dig og siger, nu skal vi altså i byen, eller nu skal du altså med til koncert, eller nu skal du altså komme ud og spise ude ved mig, eller whatever. Fordi vi har heksen her, der simpelthen byder sin blomst til heksen, der står herovre. Så du må bare tage imod, altså. Og det vil altså gavne dig enormt meget at komme ud blandt andre mennesker. Så tag nu ja, sig nu ja til det her tilbud, der må komme til dig i juni måned. For nogle af jer, der handler det om en kærlighedsrelation. For andre er det venskabeligt betinget. Men det korte af det lange, det er, at du bliver overrækt noget. Du bliver tilbudt at deltage i noget. Og du skal sådan set bare læne dig tilbage og tage imod. Det næste kort, jeg har trukket til dig, det er fire stave. Og fire stave, det handler om fest, farver
Og ofte er det et bryllup. Vi har kirken heroppe i baggrunden, så måske du skal giftes. Måske din bedste ven skal giftes, eller din datter eller søn skal giftes. Det korte er det lange er i hvert fald, at der i juni måned bliver holdt en fest, som du skal deltage i. Og den her fest kommer altså til at blive alfa og omega for dig. Og særligt i forhold til det tungsind, som du befinder dig i og har været i en længere periode. Du trænger i den grad til at socialisere dig med nogle af alle de her mennesker. Du kan se, hvordan de smider om sig med konfetti. Og det er bare lutter glade dage. Så du har altså brug for at komme ud af din skal, og du har brug for at komme ud og være sammen med andre mennesker. Fire stave kommer også i forbindelse med nyt arbejde, hvor der virkelig er nyt fremgang. Så det kan være, du har fået nye arbejdsopgaver på din arbejde, som fører glæde med sig, fordi du får nogle nye udfordringer, som du trænger til. Det næste kort, jeg har trukket til dig, det er The Thinking Man. Så uanset om du er mand eller kvinde derude, så hold øje med eller vær særlig opmærksom på mennesker, og særligt en mand i dit liv, som kan have en positiv effekt på dine tankemønstre. Han er kreativ, og han er ofte meget spirituel og vis. Han kommer i alle aldersgrupper, så jeg kan ikke sige til dig, at det er en ældre mand eller det er en yngre mand. Han kommer i alle afskikkelser, men han skiller sig ud, fordi han tænker ikke som andre mennesker, og du har brug for at blive udfordret lidt kognitivt. Så kig på din omgangskreds. Hvem er det, at den her mand symboliserer i dit liv? Og lyt til de råd, han har til dig, fordi du har i den grad brug for de her råd. Det næste kort, jeg har trukket til dig, det er Possibility, som handler om de her muligheder, der er i dit liv. Der er så mange muligheder. Du skal bare sætte dine øjne på dem og ture tro på, at tingene også lykkes for dig, for selvfølgelig gør de det. Så har jeg trukket en krystal på, hvad du kan styrke dig på, hvis du har brug for at styrke dig i løbet af måneden, og du har fået en peridot, som er livslektioner. Du kan slippe fri af tilbagevendende negative mønstre ved at bede om at få kendskab til den læring og velsignelse, som de indeholder. Det var, hvad jeg havde til dig i denne omgang, kære Stenbuk. Jeg håber, du får en helt igennem fantastisk juni måned. Kryds fingre for mig og min medstuderende den 28. juni, fordi der går vi nemlig til eksamen. Og det er altid dejligt med en positiv tanke. Det tror jeg, vi alle sammen godt kunne bruge en gang imellem. Tusind tak for dine positive kommentarer. Det er ikke sikkert, at jeg får svaret på dem alle sammen, men du kan være helt sikker på, at jeg får dem læst alle sammen. Tak fordi du følger med. Smid mig en besked eller ring til mig, hvis du har brug for en læsning eller noget afklaring i dit liv, så finder vi ud af det. Og ellers så ses vi i juli måned til endnu en læsning. Kan du have det godt? Hej!